Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor jeg skal vise noget slik, som jeg fik af min mor og far, da I var ude på og sove et sted i en dag. Og jeg var ikke med, så jeg fik lige noget slik her. Og det her, det er sådan en lollipop jordbær slikkepind, som der er formet som en spole. I kan lige se, og der er jordbær der, og så står der en slikkepind og lollipop jordbær smag. Så den åbner jeg lige, og så, ej, den er faktisk ret stor. Nå, jeg troede, den var meget større. Hvis kameraet lige kan fokusere på den. Felix, jeg ved ikke, om du ikke kan se kan det, men den kan fokusere på den der fod, vi kan sagtens se. Så er det sådan noget jordbærpulver, man skal dyppe den i. Ja. Vi kan se det. Åh, nu spiser jeg lidt. Jeg må prøve at smage. Fra 1 til 10, så giver jeg den 9. Så ja, næste ting det er. Okay, jeg viser ikke lige næste ting lige nu. Jeg skulle bare lige vise det her. Hvordan det der dubbelt ser pulver så ud. Hvis I kan se det. Der er i hvert fald noget i den her. Så ja, det var bare lige det, jeg skulle vise. Næste slik her er sådan noget poppen. Noget, der popper på tungen. Så det skal jeg prøve at smage nu. Den er lidt svær at åbne. Det er jordbærsmag. Det står der også på den. Okay. Så jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan lige prøve at have det ned ud på min hånd. Der. Der. Så jeg prøver lige at tage lidt mere, så I kan høre det. Okay. Så fra 1 til 10 giver jeg den. Ej, det popper stadigvæk på min læbe. Jeg ved ikke hvorfor. Nå. Næste ting er. Nej, jeg skulle lige til at bedømme det. Okay. Fra 1 til 10 er det 8,5. Indpakningen er sjov, og på grund af, at det smager godt, og så er det også bare sjovt, at det popper ind i munden. Så næste ting, den her, smagen er candy floss. Så ja, jeg åbner. Åh, det dufter godt. Åbner lige og prøver at smage. Det er sådan en her. Den dufter ikke af candy floss, men der står på pakken, den smager af det. Så ja. Fra 1 til 10 giver jeg den 7. 7. Så det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Så ses vi egentlig bare i næste video. Farvel!